Hej igen alle sammen. Nu spiller jeg igen, og jeg har kun et win, fordi jeg vandt i dag. Jeg laver bare en video igen. Og så prøver jeg den her bane, så jeg kan få den der guldlort. Guldpenge. Og 4G. Og så 4G. Om der kaster med Emma. Hvad fanden? Sådan er det bare. Hvad laver du, Sofie? Det er bare noget musik, hun laver. Ikke teater. Det er en banana. Laver du den her video til dig, fordi jeg ved faktisk ikke, hvad det er sjovt. Og nu er det laser dash, som jeg kan vinde. It's a piece of lemon crazy. Det er lidt som en fjer. Det er faktisk lettere. Yes! Helvede, bro. Faktisk. Jeg er bare pro-girly. Rosie hedder jeg, fordi jeg tænkte, fordi vores yndlingskarakter også to er Rosie jo, så jeg lavede med Rose. Of course, Lee. Så jeg elsker bare Rosie from Blackpinkly. Hvis du ikke kan lide Rosie, okay, det kan du. Hun er min idol. Jeg har lavet mange videoer med på YouTube. Den rigtige account, der har altså den der hedder... Ej, det behøver du ikke at se. Whatever. Jeg må lige vende igen her. Lad os se, om den der dreng kan noget. Det kunne han ikke. Han er bare noob. Noob. Det der løvelort. Jeg kunne ikke engang noget. Haha. Jeg ramte ikke nogen. Jeg prøver lige at hoppe. Og det er ikke en skid. Jeg er god, Joe, og jeg forelsker i Rose, for jeg er gay. Ej, driller. Haha, bro. Dø, men jeg stadig kan vinde. Efter den her, hvis jeg vinder måske, eller ej, så slutter jeg den her lotte video. Nå, bro, jeg kan det allerede, så det er ingen problem. Det gør lige sådan der. Haha, dø. Nå, det gør du ikke. Bare en lille noob, that's why. Dø. Shit, jeg hader den her. Yes, der ramte en i hvert fald. Okay. Shit. Yes, bro. Jeg vandt for helvede der. For helvede, det betyder at vinde.